Så vil kameraet ind i læse kortet. Har ikke noget at gøre med mit SD-kort. Det er jo splinter nyt. Jeg tror, det er det der micro SD-kort, der har været inde og ude så mange tusind gange, at det simpelthen er blevet slidt der, hvor kameraet læser kortet. Men det er blevet torsdag nu. Jeg vågnede under en halv time siden. Klokken den er 9 nu. Og jeg bliver nødt til at forsøge at få lidt styr på det der. Men jeg har ikke, det skal ikke bare proppes op på toppen af min seng igen. Så... Men jeg tænkte på, jeg fandt sådan en bedroller under min seng. Der var også nogle gamle højttalere til min computer. Jeg tænkte mig simpelthen bare at smide det ud, og så nogle blade. Så det er i hvert fald ude. Det er de der sådan nogle gamle Logitech højttalere, kreative højttalere. Til min gamle stationære computer, så må jeg købe nogle nye. Og må det ikke i fremtiden, der bruger man sådan nogle trådløse USB eller Bluetooth. De er 15 år gamle, lad os smide dem ud. Så er der også noget pap her, så der er sådan en tur til skraldrummet igen her. Og så var der sådan en pose gamle medlemsblade til Socialdemokratiet, jeg har gemt her. Det er en meget lille, jeg husker også en anden ting, den er ved at brænde sammen ned under her. Sengen, så jeg skal stille et eller andet ned under. En kasse eller sådan noget. Den er ved at brænde sådan sammen her. Der skal et eller andet under her. Yes. Nej, der har jeg sådan en kasse af blade her. For at se på tiden. Og så den her er på toppen. Det er sådan en meget lille en, så jeg skal have sådan to. Jeg skal have to nye store bedroller. Men jeg skal lige have tid til at sidde og rive adresser og sådan noget. Så det er, de skal smides ud her. Men jeg skal lige have tid til at sidde og hive mine adresser og sådan noget af. Jeg mangler sådan en malkulator også, så jeg må selv lege en malkulator. Nej, Jysk har sådan nogle... store bedroller. Problemet er, at jeg har ikke penge til at købe noget. Jeg tror endda, de er større end de her. Og Jysk har nogen, der er endnu større end de der. Så problemet er, at jeg har ikke rigtig... Jo, jeg har nogle 100 kroner på min... jeg har lidt over 500 på mit kassekredit, men det er ikke til at lige købe bedbrug, det er til at købe lidt mad og sådan noget. Og på posthuset, så køber jeg lige en franskbrød eller en anden der. Yes, altså jeg er lige vågen en halv time siden. Ja, det går lidt sløvt, fordi jeg vågner sådan helt varm og fortumlet op. Men på den anden side, jeg drikker jo ikke, det er ikke sådan, jeg vågner op, jeg har drukket eller sådan noget. Jeg er på Jysk. Bedroller. Ja, de er under plastikkurve. Nå, lad os lige måle, der er nogle forskellige. Den her er 37, men de er jo meget gamle. De her er jo cirka 38, de her de er jo 20 år gamle. Jeg kan ikke engang huske, hvad jeg får dem. De er over 15 år gamle, de her. Lad os lige se, hvor lange de er. Nej, vi får en fornemmelse af, hvad det er for noget. Ja, de er 78,
77 gange 77 gange 38, cirka, der står. Men ved du hvad, jeg er nødt til at have et stykke papir og spille. Jeg kan simpelthen ikke huske nogen ting. Jeg kan ikke huske, jeg er nødt til at have et stykke papir, hvor jeg skriver sådan nogle ting ned, som jeg eventuelt skal have her. Ikke de der mål, men mål her på Jysk. Jo, du ser bedroller her. De er altså, det er to for 240 kroner. Jeg har ikke penge til det, så... Hvad er målene på dem? Ja, den er 40 gange 72. Hvis det ikke er den der, jeg er nødt til bare lige skrive målene. Den er i hvert fald bredere, den her. Jeg bliver nødt til at skrive den ned. Bed ruller, roller, bed roller. Smart store. De har altså sådan nogle åndssvage lange navne altid. Classic. Femogtredive. Skriver vi to styks. 239 kroner. Det er jo 120 kroner styk. Og mål. Mål. Toogfirs gange 40 gange 20. Længde gange bredde gange højde. Yes, jeg bliver nødt til at skrive sådan helt smør ned her, eller kan jeg simpelthen ikke huske det. Og så med hjul. Jeg bliver simpelthen nødt til at smide ned også, hvis jeg skal vise min mor. Min mor er en ældre dame, snart 80 år. Hun kan ikke huske de navne, så jeg skal lige have den der. Det kan ikke, så er der faktisk... Det er den her. Nej, så skal jeg tilbage. De har en anden en også. De har en, der er endnu større. Som hedder Bedroll Smart Store 46. Og det er to for 299. Den er en halv meter bred, og så lidt mindre højt. Det er nok den, jeg skal have. Det er nok sådan en kæmpe en her. Der kan være nok, men der lander sig lidt lavere, så. Den er... Den er 10 cm bredere, og så er den 4 cm længere. Desværre er den 2 cm lavere. Men 10 cm bredere og, 4 cm længere, det er sådan rimelig meget. Mon ikke det er det, jeg skal have. Lad os prøve at skrive, må jeg så skrive det ned. Jamen, hvis jeg nu bare har haft normalt penge, ja, hvis jeg nu har haft de der 6-7-8.000 til rådighed, så har jeg bare bestilt 6 af sådan nogle her. Det har været 600 kroner, det kan jeg ikke gøre nu.
fordi jeg har mit gæld. Men jeg skal også lige regne ud, hvor bredt der er mellem sengen her, fordi det skal jo også lige for, om der kan være træ ned under. Det kan godt være, at det er de mindre. Jeg skulle have et Smart Store, Bedroller Smart Store 46. Med låg. To styks, 299. Det er jo så 150 kroner styk. Og nej, så der skal være tre, der kan i hvert fald være to. Man skal lige måle ned under sig, imellem de mæder nede på sengen. Mål. Kan jo simpelthen måle, om der kan være tre af den ene eller tre af den anden. Hvis der kan være tre af den, der er mindre, jamen, så skal nok dem, vi skal have seks af dem så. Længde. 76 gange 51. Men den er 11 cm bredere, det er så meget. Desværre er den kun 18 cm høj. Det var da bedre, når det var 22. Det er længde gange bredde. Yes, så jeg skrevet det ned nu. Så skal jeg så se videre nu. Skal vide nu, hvor bredt er der mellem de mæder her. Nice, fordi de er jo 51 cm bredt. Det siger, der skal være 163 cm mindst. Eller 160 mellem de mæder her. Jeg kan selvfølgelig ikke se noget som helst. Der er kun 150 cm. Så det kan ikke være den, fordi det er 153. Så ved du hvad, det sætter vi lige kryds over den her. Den nederste skal ikke være den. Skal simpelthen have 6 stykker den der. Altså de 40 cm brede, det vil give 120. Så er der 100. Der er godt 3 af sådan der. Yes. Men de er så også lidt bredere, 140. Det er sådan 2 cm bredere den her. Og så er det lidt kortere. Så de kortere den her, det er kun 70. Det er fint nok. De er sådan smule kortere. Smule kortere, og så en lille smule bredere. Og ja, så er det endda også højere. Den er altså kun 15 cm høj. Så er det højere også. Og nu skal jeg altså passe på, fordi altså ikke sikkert, at der er 20 cm her. Der er 21, 22, så det kan altså ikke være højere end det. Det er 20 cm, det kan godt være, så kan godt komme ind her. Så altså, der kan være tre af dem, eller to af de andre. To af dem, som er 11 cm bredere her. Så man kan selvfølgelig også købe tre af den anden der, tre den ene, og så to af den anden her. Det kan være, at man har nogle ting, som passer bedre. Yes. Og hvor jeg skal lægge den hen, det ved jeg ikke, hvor jeg skal lægge den papir her. Det er en del af mit note.
Yes, det er første del video. Det bliver nok lidt kedeligt, men det er kedeligt. Jeg har et kedeligt liv nu. Nu skal jeg stable Anders Sandblad også. Men lad os bare fortsætte med det så. Jeg kan ikke huske...